Hej og velkommen til den her lille video. I dag der vil jeg vise jer et program, der hedder SEO Spyglass. Det er et program, der kan finde ud af, hvor du kan nemt skaffe en masse backlinks. Og vi ved jo alle sammen, at backlinks det er utrolig vigtigt, hvis vi vil have gode placeringer i Google og de andre søgemaskiner. Vi indtaster en tilfældig URL, og det skal selvfølgelig være en, der er i samme faggruppe som dig. Så i mit tilfælde, der tager jeg Thomas Rosenstads koncepti.dk, og det gør jeg af den simple grund, fordi jeg ved, at han er rigtig, rigtig godt placeret i alle søgemaskiner, og han har optimeret hans hjemmeside super godt. Så jeg går ind og kigger lidt ham over skulderen og ser, hvor han har alle hans backlinks fra. Det her program, det henter en masse data for Yahoo's Site Explorer, og det henter sådan set alle backlinksene, og der kan vi selv gå ind og så skaffe en masse backlinks til os selv, fordi at når vi ved, hvor han får hans backlinks fra, jamen så kan vi jo sådan set låne lidt af hans hvad kan man sige, succes og skaffe de samme backlinks ind til vores side. Så på den måde, der kan vi gå ind og først finde ud af, hvem der er godt placeret i vores faggruppe, og der kan vi så gå ind og taste deres URL, og så kan vi gå ind og se, hvad det er, de har gjort godt for at få backlinks. Her, der kommer så et kæmpe udsnit af en masse steder, han har links fra. Vi kan gå op i menuen her, og så kan vi vælge, hvor vi vil se, at hans links, de kommer fra. Hvis nu vi for eksempel siger, at vi kun vil se links, der kommer fra, skal vi sige, blogs og forum, så tager vi og vælger den her. Og så alt det her, det er fra blogs og fra forumer. Og der kan vi så gå ind og åbne de steder. Sådan her. Og der kan vi så se, at han har været inde på den her blog og kommet med nogle kommentarer. Og der kan vi sådan set gøre det samme. Så det er bare at gå ind og tilføje nogle kommentarer rundt omkring, og så har vi en masse backlinks. Det er jo rigtig, rigtig smart, fordi at vi ved, at han har haft succes med det, og så vil vi selvfølgelig også. Det var lidt for mig. Ha' en rigtig god dag.